velkommen til CP Let's Play. Yeah. Kamul, Ja. kom over til mig. Jeg kan ikke få lov til at plante træet igen. Jeg skal lige hugge mere, men jeg kan ikke hugge mere. Patrick, hjælp! Jeg er i gang med at lave intro, mand. Kom nu. Okay. Hvor er du henne? Jeg er herovre. Hvor fanden er herovre? Her. Ej, se den her Den anden vej. Den anden vej. Anden vej. Der. Hej og velkommen igen. Hej. Det er Kamul. Hej. Hej. Au! Hun er ret ny. Jeg fucker meget op i alt, hvad jeg laver, så lad mig kommentere på det, tak. Ej, der ligner en kæmpe svamp. Selvfølgelig det er en kæmpe svamp. Det er en kæmpe svamp. Kig på det der træ der. Ja, det er en kæmpe svamp. Nå. Jeg er sgu ikke svamp. Vi er lige startet på serveren. Eller lige på... Hvorfor kan du ikke plante træet? Fordi jeg kan ikke finde den der plantetræ. Nej, den har jeg taget. Værsgo. Okay. Lidt mere. Værsgo. Nej, og vi... ja. Vi går lidt rundt og kigger efter områder, vi gider bo i og sådan noget. Jeg er rimelig dum til at spille, og jeg fucker meget op, og jeg er meget bange for mods. Hun er meget bange for mods. Jeg går rundt og plukker svampe. Så I hører nok meget folks... eller I hører meget, at hun siger, Patrick! Og jeg skriger. Jeg lever virkelig meget ind i det. Og skriger meget. Jeg skriger meget. Det gør jeg bare som regel. Også i dagligdagen. Mhm. Og hvis nogen af jer kan se det, så prøv at gætte, hvem det er, jeg ligner. Ja, hun er en LOL-figur. Ja, det tror jeg også godt, de kunne se, hvis de skulle gætte det. Kig op, mand. Jamen, jeg er jo lige i gang med at ordne noget. Jeg skal jo lige plante for helvede. Det er ikke et træ, det er et træ. Der er en slange. Ja, den bider. Wow. Nej, det gør den ikke. Ja, det ved jeg ikke om det. Nogle slanger gør. Ja, det har jeg set. Så laver de sådan en... Jamen. Nå, nu skal jeg lave et sværd. Et sværd. Nå ja. Jeg skal have et sværd. Hov. Jeg kom til at snide mit crafting table. Nå. Nej, vi laver en seng først, ikke også? Jeg vil gerne have lov til at lave et sværd. Du skal også have en seng. Jeg skal lige lave et crafting table. Nå, har du ikke lavet det endnu? Nej, det har jeg sgu ikke haft tid til. Du går og hunser med mig, din abe. Du kan selv få en app. Er det ikke det, jeg siger? Hvorfor er dit tape pænere end mit? Hvad? Hvorfor er dit pænere end mit? Fordi jeg ved, hvordan man laver dem. Det gør jeg da også. Jeg har lige selv lavet det. Ja, men jeg kan lave den på en anden måde. Fordi jeg ikke er så ny som dig. Og sige, du er gammel. Og vi lyder som om vi er meget uvenner, men jeg kan sgu ikke slippe for ham. Slap dig af, mand. Og I må lige bage om, hvis det er dårlig kvalitet, eller om vi lyder totalt dumme, fordi det gør man, altså. Og jeg er en lille smule hæs, så det sker. Undskyldninger, det skal I til. Hvordan laver man en seng? Skyder på, man skal Hvordan ser en seng ud? Sådan der, og så noget ud. Her og ud her. Nej, det var ikke rigtigt. Skal man bruge pinden til at lave seng? Nej, man skal bruge planker, men du kan da ikke sove på pinden. Nå, jeg har heller ikke lavet planker. Hvordan laver man planker? Du putter de træ ind i crafting table. Bare en firkant? Bare en firkant. Nej, så får jeg button. Okay, har du lavet planks? Nu har jeg lavet planks. Så tager du dem træ hen. Og så tager du 3 uld. 3 planks. Og 3 stykker uld. 1, 2, 2. Nej. Du putter en plank i hver firkant, ikke? Vi er 3. En i en firkant, en anden i en anden firkant, og den tredje i den sidste firkant. Nederst.
Det har jeg også gjort, og så har jeg lagt 3 stykker uld ovenpå. Gør det noget, hvis det er forskellige farver uld? Nej, over planksene. Ja. Okay, lav den på den her. Ej, nu smider jeg mine ting. Jeg har sammen med. Du har ikke lavet... Her, lav den på den. Du har lavet pressure plate. Ja, hvad er forskellen? Dem kan du ikke bruge. Hvad skal det så være for nogle planks? Bare planks. Hvordan laver man dem? Put de 3, du har ind i crafting table. Sådan der. Og så ikke mere. Okay. Og så 3 uld. Sådan der. Og en seng. Nej, hvor er den grim. Sådan der. Skal vi så finde et sted at bo? Ja, midlertidigt. Ja. Som lige så vi kan overleve natten, som det bliver dem lidt. Lad os gå den her vej. Ikke den vej. Lad os gå den vej. Nej, okay. Jo, den vej. Nej, den vej. Jeg bliver altså forvirret her. Jeg vil gå den her vej. Hvordan man løber hurtigt? Jeg løber ikke hurtigt. Det er der, det løber langsomt. Jeg skal have nogle af de her svampe, så kan jeg lave svampesuppe. Gør du det? Så nu kan jeg lave noget mad til os. Au! Slangen slår mig! Jeg dræbte den. Au, nu dør jeg, Patrick! Nej, du kan ikke dø. Heller ikke for forgiftning. Du har altid et halvt liv tilbage. Lorteslangen! Nu bliver det nat. Ja. Hvorfor går vi ind i den skov, hvor der spawner ting? Her spawner der... Jo, der spawner overalt. Vi kan godt give den anden skov spawnet mere. Kom her. Læg din seng. Og sov. Der. 8. Læg. Sov. Det er flot. Jeg er så dyk. Der er 3 foran mig. Nej, lad os gå videre. Du samlede min seng op. Gud, mand. Værsgo. Du må ikke kalde mig Gud. Nej, for du er ikke en gud. Jo, det er jeg. Nej, det er du ikke. Nå, vi fortæller ikke overhovedet ikke noget, hvad vi laver. Lige nu så render vi rundt. Ja. Vi har lige fået den helt, altså det er ikke en helt ny server, men den helt nye verden, for den crashede og reset, og vi der er vand, der skal vi bo, der er hyggeligt. Ved vand. Au, nu dør jeg endnu mere. Jeg tror snart, jeg skal noget at spise. Ja, den her vej, Patrick, der er vand. Vi skal bare herop. Men jeg gider ikke bruge vand. Jamen, prøv at se, hvor hyggeligt der ser ud. Og så har vi et bjerg med is på. Et bjerg med is. Kom herop. Jeg vent lige lidt. Jeg er lige i gang med at fælde et træ, og jeg skal lige have den sampling, før jeg går videre. Hvad fanden er en sapling? Det er dem, du planter, efter du har hugget træ ned. Nå. Jeg har faktisk stadig 3 af dem. 6 af dem. Nu skal jeg snart lave noget mad. Patrick? Ja. Hvor er du henne? Jeg har fundet en gris. Den hopper på bjerget. Du har fundet en hoppende gris. Herop. Sådan der. Nå. Planter vi et. Ikke der. Skal vi gå i gang med at bygge hus allerede nu, så vi har noget at overleve i, eller hvordan? Man skal jo bare bygge et hul. Nej, ikke et hul. Nej, men du kan jo bygge sådan en lille bitte træhus. Ja, det kan man. Ej, det er hyggeligt. Der er en ko. Og den dræber du. Ja, der er flere. Men den løber fandme hurtigt. Kom her, lille ko. Sådan. Nu kan jeg lave noget mere shiskebab. Ja, hun kommer også selv til at filme på et tidspunkt. Lige i dag gør hun ikke. Nej, jeg har ikke fået programmet installeret endnu. Så det altså, vi kan ikke helt se... Ja, I kan ikke helt se, hvad hun laver. Nej, men det kommer I til. No worries. Så jeg kan jo ikke følge efter hende hele tiden, fordi hun flygter jo væk fra alting. Nej, Patrick kan løbe hurtigt, og han er ikke så tålmodig. Han er ikke så god at spille med, hvis man er meget afhængig af andre. Hvilket jeg faktisk er, så det er ikke en dum, spiller sammen.
Hvad dræbte du der? En ko. Det var hurtigt. Jeg kan lave et sværd. Det er rigtigt. Har du ikke lavet svær? Jeg tror du sagde, at du ville lave svær. Det nåede jeg ikke. Svær. Jeg kan ikke lave det af gravel, vel? Nej. Jeg har fået flint. Hvad er det fået? Flint. Flint. Nå, Ja. flint. Ja. Og det er, man laver et sværd. Nej, så skal man bruge en pind. Au. Jeg er ved at dø nu, Hvorfor er du det? fordi jeg er sulten. Skal jeg lave noget suppe til dig? Nej, det behøver du ikke. Hvordan laver man balls? Ligesom du gør med en spand. Jeg laver suppe til dig med Patrick. Jeps. Jeg kigger lige omkring. Okay, den vej skal jeg nok ikke gå. Prosit. Der er suppe, Patrick. Skynd dig. Jeg kommer. Hvor fanden er du henne? Her. Hvor er her? Her. Bag dig. Der. Der er en suppe lige med bag din crafting table. Tak. Nå, skal vi bygge et hus? Ja. Ja, du bygger dit eget, jeg bygger mit. Jeg vil gerne bygge mit her. Lige her. Lige her. Fint, så Altså- går jeg et andet sted hen. Tag lige. Au. Tak. Tak. Men det skal være et træ. Jeg kan ikke lave lys jo. Jeg har ikke noget lys. Du har ikke lys. Nej, men så må du skaffe lys. Men det er ikke så svært at skaffe lys. Hvis du fælder et rubber tree, så får du rubber. Og det kan du, bruge til fakler også. Okay. Skal det fælde et træ? Men hvad er rubber tree? Det har vi sgu da ikke her. Jo, der er nogle få. Jeg kommer lige ned til det. Det herovre. Det her. Hvor? Det er et rubber tree. Det der? Ja. Så tager jeg det her. Det er bare lige så jeg kan sørge for, at der ikke er nogen, der spawner i mit hus. Det er en god ting. Jeg kan nemlig ikke lide det. Kan du ikke lide det? Hvad hvis der spawner en creeper lige ude for mit hus? Så er det hvad man går ud. Så er ko. Nu skal du altså gå. Gå. Så dør du. Gå, sagde jeg. Jo, og alle vores videoer kommer op på den samme YouTube. Ja. Selv dem, jeg også optager, og... Ja. Altså, selvom det er forskellige personer, der optager dem, så kommer det op sammen. Hvordan lavede man det her rubber tree? Hvordan man laver et rubber tree? Nej, hvordan lavede man det der fucking ting? Har du fået rubber? Nej, Har du ikke fået noget rubber? det tror jeg ikke. Jeg ved sgu da ikke, hvad jeg får, mand. Det ligner sådan nogle... det hedder raw rubber. Der er et sort hul. Det skal du ikke gå ned i.
Ja, dækker det lige til. Eller det kan du godt, så ved du, ved du hvad der sker, hvis du falder ned i det jo. Jeg dækker det lige til, så jeg ikke går derned. Åh nej, det bliver snart mørkt. Nej, det gør jeg ikke. Vi skal bare sove, når klokken bliver 18:45, så skal vi i hvert fald gå i seng. Nå, jeg må ikke fælde resten til. Gå. Se, Patrick. Hvad? Jeg er i gang med at bygge mit hus. Nå, godt. Jeg går og kigger. Det bliver et old school primitive træhus. Det er også god ting. Hvorfor tager jeg kun og hakker de svære ting at hakke? Så er bare mega... Altså, træhakker kan kun hakke sten. Nå, men det var sgu ikke så meget det. Det var mere, at det var mega højt op. Mm. Så skal jeg have mere træ. Der var den. Har du åbent vindue? Ja, larmer den meget? Nej, jeg kan bare høre det. Køre når en bil kommer kørende. Jamen, der kører ikke så mange biler ud på min vej. Nej, du ved godt, hvis du laver det her om til planks, ikke, så har du mere træ. Hvorfor sagde du ikke det noget før? Ja, du spurgte ikke. Du sagde det ikke, hvordan fanden skulle jeg vide? Jeg troede, du havde regnet ud, at du får flere planks, hvis du putter træet derind. Ja, det bliver i hvert fald et flot hus, lige så snart bliver færdigt. Ja. Jeg har også fået plukket en masse blomster. Patrick, sig lige til, når jeg skal sove. Du kan i hvert fald godt lægge din seng ned. Og sov.
Er du ned? Er du kommet til dit hus? Nej. Jeg er alt for langt væk nu. Fordi... En creeper! Hvorfor tager det så lang tid? Der er en creeper til. Nej, der var en flyve. Der er en creeper til. Kom nu hjem. Jeg kan ikke komme hjem. Hvor er du løbet hen? Kom. Slange. Hvor langt er du løbet væk fra dit hus? Alt for langt. Der er nogen, der slår på mig. Det er en zombie. Au! Der er så en, der skyder pil på mig. Jeg skal dø. Hvor er du henne? Jeg ved det ikke! Hvad er dine koordinater? 31, 32, minus 20. Okay, nu finder jeg aldrig hjem. Jeg har en anden idé. Hvad er det? Men jeg er selvfølgelig ikke særlig meget til stræk, men jeg gør sådan her. Gå nu væk. Der har vi også bloopers over. Bloopers? Bloopers. Det var godt, jeg lavede noget ekstra, jeg kan spise imens. Så kan jeg få det lidt. For helvede. Hvad laver du? Ude det efter dig, mand. Jeg er ved 61, plus 61 plus 18. 74. Hvad? Hvad? Du skal da blive stående, mand. Hvorfor? Fordi nu er jeg ved 25. Så jeg har gravet mig op. Har du været ned et hul? Nej, jeg har gravet mig op. Så jeg har bygget ting. Der er masser af de her blop rundt om mig. Og masser af køer og kyllinger og får, hvis du ikke kan høre det. Okay, var du ved 60? 61, 11. 61, 11? Ja. Okay, alle sammen, så var det nogenlunde den første episode. Og sådan. Og vi ses jo nok på et andet tidspunkt. Ja, lige præcis. Noget andet. Vi lavede ikke så meget den her gang. Det var mest med at finde ud af, hvordan vi skal gøre, og ja, nogle ting, du ved. Nemlig, men tak for denne gang. Uden eller mere.